Jeg hedder Frank Kumle. Jeg er psykolog på Center for Hjerneskade. Og i denne video skal jeg tale om koncentration, indlæring og hukommelse. De fleste mennesker, som der får en hjerneskade, oplever, at de bliver glemsomme, at de får svært ved at huske. For rigtig mange drejer det sig i virkeligheden om, at de har fået vanskeligt ved at være koncentreret. Du kender det godt. Du går til fest, du møder mange andre gæster. Du hilser på dem og siger, goddag, jeg hedder, og de andre siger deres navn, og så går der to sekunder, så går du ikke huske deres navn. Det er ikke, fordi du er blevet ramt af omfattende hukommelsesvanskeligheder der. Det er, fordi du ikke er ordentligt koncentreret. Du er koncentreret om hele rammen. Hvad er det, der sker i rummet? Alt muligt andet end lige netop den persons navn. Så det ikke at være koncentreret betyder altså, at du får ikke indlært det, og når du ikke får det indlært, så kan du heller ikke huske det. Det er hverdagen for rigtig mange mennesker, der har en hjerneskade, hvor der er for meget information, det bliver sagt for hurtigt, der er baggrundsstøj, det bliver for forvirrende, så får man ikke fat i informationen, man får ikke lært den, og derfor kan man heller ikke huske den. Det er det sidste, man lægger mærke til, at man bliver glemsom. I virkeligheden er det måske ikke et hukommelsesproblem nødvendigvis. Det er måske netop det, at der skete for meget, og det gik for stærkt. Så der er brug for, at der bliver ryddet lidt ud i selve miljøet, når man skal være opmærksom. Der skal altså ikke være tændt tv eller radio i baggrunden. Der skal ikke være nogle mennesker, der taler hulter til bulter og i munden på hinanden. Der skal ikke foregå en masse i baggrunden, når du skal lære noget og være koncentreret, så skal du have mulighed for at være koncentreret om det, du skal lære. Alt andet må gerne komme i baggrunden. Når du så har været koncentreret og har fået det ind, så sørg for, at du får indlært en mindre del af det, du skal lære, solidt og godt, inden du fylder mere viden på. Hvis du lærer et for hurtigt tempo, så kommer det til at skubbe noget af det tidligere lærte ud. Så du skal lære det i et langsomt tempo, sådan så du ved, at det her nu har jeg styr på det, og nu lægger jeg noget ovenpå. Og så sørg for at bruge det. Brug det aktivt. Så hvis det nu er nye navne, så brug de navne, også selvom det måske føles en lille smule kunstigt. Så er der muligheden for at kompensere for nogle af de her vanskeligheder. Og det kunne være, at når man har hukommelsesvanskeligheder, at man tænker, jeg skal øve mig på at blive bedre til at huske, så derfor bruger jeg ikke indkøbsliste eller kalender. Det, der sker ved det, er, at du kommer hjem med alt for meget ketchup og ikke de varer, som du egentlig skal have. Du bliver glemsom og oplever nederlag. Så i stedet for, at min anbefaling, brug indkøbslisten, der er så rigeligt, du skal være opmærksom på i løbet af en dag. Du behøver ikke at give dig selv nye udfordringer ved at prøve at huske, hvad du skal købe ind, når du kan komme omkring det ved en let måde at skrive ned. Det er energiøkonomisk, det er rationelt, og det giver mening i forhold til at komme hurtigt videre. Så i stedet for at potentielt støde ind i et nederlag ved at glemme, så sørg for, at du får husket ved at skrive de relevante ting ned. Det drejer sig både om indkøb, det drejer sig også om aftaler de kommende dage, beskeder, som der skal gives til hustruen eller børnene. Alle de her ting skal du nu være opmærksom på, at du skal have skrevet ned, og skrive det ned et sted, så du ved, hvor det er. Sørg for, at du kigger der lige så snart hustruen kommer hjem, og du også kigger der næste morgen, når du står op for at orientere dig om, hvad er det egentlig, jeg skal i dag. Når du skal i gang med en ny opgave, så forbered dig at være nysgerrig på, hvad du skal i gang med. Gør dig mentalt klar til det. For eksempel, hvis du skal læse en avisartikel, så gør dig en lille smule nysgerrig på, at vide, hvad den her handler om, så er det meget lettere for dig at engagere dig i artiklen. Det er også en god idé at dele opgaverne i løbet af dagen op i mindre bidder og holde hyppige pauser. Du skal ikke vente med at holde en pause, til du kan mærke, at nu er jeg virkelig træt, nu har jeg brug for en pause, så nu sover jeg to timer. Det er meget bedre, at du er koncentreret i 20 minutter og holder en kort pause, og så være koncentreret igen i kort tid. Så korte koncentrationskrævende perioder med pauser imellem. Det betyder, at du meget bedre kan være koncentreret, du kan bedre indlære, og du forvalter i virkeligheden også din energi meget bedre i løbet af dagen. Hvis du vil vide mere om koncentration, indlæring og hukommelse, så vil jeg opfordre dig til at gå ind på Center for Hjerneskades hjemmeside eller Hjerneskadeforeningens hjemmeside. Tak.